Hej og velkommen til Hattrick. I dag har vi den nye Randers FC-spiller Daniel Høgh i den varme stol. Velkommen til, Daniel. Jo, tak. Og tak fordi du gider at tage dig tid til at være med her. Selvfølgelig. Daniel, som jeg siger, så er du en ny spiller i klubben. Mm. Så vi skal lige lære dig lidt bedre at kende, før vi går i gang med, med det egentlige interview. Jeg har lavet nogle udsagn til dig, hvor du har to valgmuligheder. Ja. Du vælger et, og så vil jeg godt have, du begrunder, hvorfor du vælger, som du gør. Skid. Jeg har kigget lidt på, hvad for nogle film, der var store dengang tilbage i 2002-2003, altså i dine unge år. Mm-hmm. Så jeg håber, det er nogle film, du kender. Ja. Find Nemo eller Bad Boys 2, hvor er vi henne? Vi nok Find Nemo. Ja. Jeg har altid været stor fan af Disney-film, faktisk har set rigtig mange, også efter jeg så er blevet voksen. Det ved jeg ikke. Det er god frakobling. Du behøver ikke at følge 100% med, men har stadigvæk et godt grin, og det er jo feel good langt hen ad vejen. Ja. Jeg kan godt lide disse film. Ja. Så det bruger du film til, sådan ligesom at koble af, det er noget, du skal... Ja, jeg kan også godt lide film, hvor man skal tænke lidt mere, men som en del af en frakobling, der synes jeg, film det kan være et fint redskab. Så vi går af animationens vej? Ja, vi går Find Nemo. Yes. Dan, du er jo forsvarsspiller. Så jeg har også kigget lidt på, jamen, hvad for en to skikkelser, store skikkelser, personligheder kunne der være at vælge med dem her. Der har jeg kommet op med Paolo Maldini, en italiensk klassiker, havde han sagt. Ja. Og John Terry, som jo er en engelsk dito. Ja. Lidt forskellige spillere. Ja, hvor vælger vi her? Vi er nok Maldini-vejen. Ja. Jeg synes, Maldini er... Det jeg kan huske af ham, jeg har jo selvfølgelig også været rigtig ung, da han har været... Ja, da han var på sit højeste. På sit højeste, ja. Så det kan jeg selvfølgelig ikke huske så meget af, men jeg har jo set... Jeg kan rigtig godt lide fodbold, har set meget fodbold også, så jeg har selvfølgelig også set et klip fra tidligere. Sådan, han var en fremragende forsvarsspiller, som jeg tror, han havde som mantra, at hvis man har gået ned i en glidende takling, så var det fordi, man ikke har læst spillet godt nok. Ja. Så en spiller, som var rigtig, rigtig god til at læse spillet, det er også noget af det, som jeg prøver rigtig meget på. Og så var han jo også en rigtig god boldspiller. Fremragende spiller i bund og grund. John Terry er jo også, altså det er jo svært at vælge mellem to rigtig dygtige forspillere, men man skal jeg vælge, så er måske lidt mere til en elegancia som Maldini. Ja. Har der været nogle spillere sådan i tidens løb, du har set op til, eller er blevet inspireret af sådan i forhold til dit spil som forsvarsspiller, eller som, hvad skal man sige, din personlighed, hvordan den udvikling har været der? Ja, det er der, altså... Hvad kan man sige sådan, jeg har altid fulgt Liverpool tæt, var selvfølgelig ret inspireret af Daniel Agger, da han tog skiftet derover, fulgte hans karriere derover. Ja. Nogle af de ting, som han kunne, synes jeg var fede, både med bold, men også hans presence, altså han havde en tilstedeværelse, som jeg synes var fed. Så havde jeg selv fornøjelsen af at spille sammen med en i mine øjne legende, som Walter Samuel, nede i Schweiz, der spillede dernede. Og han lærte mig også bare nogle ting i forhold til det her med sådan at være et menneske, men også at være en fodboldspiller. Ja. At man egentlig godt må tage en maske på, og så være en eller anden form for karakter, når man var på banen. Ja. Og så når man ser trunden på banen, så kunne man tage den maske af og så være en anden person. Det synes jeg egentlig også var inspirerende, hvor jeg egentlig tidligere havde tænkt lidt mere sådan, at man skal ligesom beholde sig selv i det og kunne genkende sig selv. Og der havde jeg tit fået at vide, at jeg var for sød på banen, så synes jeg, det var fedt at få sådan en hjælp i form af, at man egentlig godt kunne tage en eller anden form for maske på, når man på banen, og så stadigvæk være en sød og rar fyr uden på banen. Ja. Er det faldet dig nemt at gøre det? Nej, det er jo det er noget, der kræver træning, ja. Og jeg vil da sige, at jeg har da måske stadigvæk også nogle ting at lære på den front, men jeg synes bare, det er inspirerende at se, hvordan andre folk gør det, og så skal man jo på en eller anden måde stadigvæk være unik og finde sin egen vej i det. Ja. Men at tage ved lære ved folk og så finde sin egen vej i det, det synes jeg i hvert fald er noget af det, som jeg har taget med de store personer, jeg synes, jeg selv har mødt og også fuldt på afstand. Ja, okay. Super. Mm. Og nu det er sjovt, du nævner Liverpool, de to hold. Skal vælge mellem det her Liverpool og Man United. Hvor står vi henne der? Ja, men så ville det være overraskende, hvis jeg sagde Man United. Ja, det ville det være lidt, ja. Så jo, jeg har fulgt Liverpool længe. Startede med, at jeg fik en Robbie Fowler-trøje, da jeg var helt ung af min onkel, som var Liverpool-fan. Ja. Og så sådan noget, det forplanter sig jo i en. Ja. Så begynder man at følge lidt med, og,
og det var knap så sjovt at være Liverpool-fan i starten af 0'erne og 10'erne. Det har været nogle hårde år, ja. Det er så blevet sjovere her på de sidste par år. Ja. Så Liverpool klart. Ja, fedt. Jamen så har vi jo på bølgelængden helt sikkert der. Okay. Det er godt, Daniel. Det var opvarmningen. Ja. Så nu håber du klar til nogle benhårde. Jamen det er det. Du startede seniorkarrieren i OB. Jeg har været der hele din ungdom, forestiller mig. Ja. Og skiftede så til udlandet i... hvordan var det? Det var i 2015. Det må være deromkring, ja. Til Basel, mm-hmm, i Schweiz. Mm-hmm. Som 23-24-årig. Ja, 24. Ja. Og skiftede efter et par år så videre til Herlemfeen i Holland. Mm-hmm. Så man kan sige, at du har udlevet den der drengedrøm, tror jeg, som alle os friske fodboldknejder har. Mm-hmm. Og prøve at være professionel i udlandet. Ja. Hvad har den oplevelse gjort for dig? Jamen, den har jo... Den har jo givet mig noget hår på brystet, først og fremmest. Jeg var, som du selv siger, så var jeg lige et par 20 før jeg kom afsted, så jeg synes egentlig på den måde, at jeg havde en rimelig god ballast, før jeg tog afsted. Jeg har spillet rigtig mange kampe på seniorplan. Jeg har spillet mange Superliga-kampe i OB, og på den måde synes jeg, jeg stod lidt bedre rustet til at tage afsted, end jeg måske gjorde, da jeg var helt ung. Ikke at jeg havde en masse tilbud dengang, det havde jeg ikke. Jeg var lidt måske en late bloomer, men, ja. men på den måde følte jeg mig klar til at tage afsted, og det var en udfordring, som var fed, men som jeg som sagt jeg også følte mig klar til. Ja. Og jeg synes, det er sundt at komme ud og opleve, hvordan tingene også kan gøres andre steder. Og der er ingen tvivl om, at i Schweiz der kom jeg ned i et miljø, som var... der var man vant til at vinde. Ja. Det var en klub, som vandt mesterskaber på stribe dernede, og så blev man på en eller anden måde suget ind i det miljø, som... Altså, der skulle jeg da også lidt vende mig til, at havde man vundet 2-0 på hjemmebane, og egentlig havde gjort sit arbejde, men man ikke spillede prangen, så kunne tilskuerne godt finde på at bue en. De var vant til mere og ville have mere, og så fejrede man ikke sådan en sejr med sejrsang eller noget som helst, som man jo er vant til at gøre herhjemme. Så det var sådan lidt et kulturschok på den front. Holland siger mange er meget meget dansk, og det er det måske også på nogle punkter, men på andre punkter er det også meget mere internationalt, meget mere udenlandsk. De kan være meget mere kontante end vi er i Danmark, og give store sviner, og har også meget mere personlighed og ikke arrogance, men selvtillid. Ja. Så der var også nogle kulturelle ting der, som man skulle vende sig til. Så jeg synes, at jeg har fået nogle ting i bagagen fra de ophold. Den der ballast, du alligevel havde tilegnet dig, inden du tog afsted, altså kvær, at du har spillet mange kampe, men også at du havde nogle år på banen. Altså, hvordan har det været nødvendigt for at stå imod, hvad skal man sige, de overraskelser, der har været ved at skifte til et helt nyt miljø? Altså, jeg tror i hvert fald for mit vedkommende, der har det gavnet, at jeg lige nåede at blive lidt mere moden. Ja. Fordi jeg tror ikke, jeg havde været klar til at komme afsted som 18-19-årig. Nej. For det er noget andet at skulle stå på egne ben, og på den måde passe ind i et nyt setup. Altså, nu kom jeg så også fra en klub, hvor jeg har spillet rigtig længe, og hvor jeg nærmest kendte alle mennesker ud og ind, og de kendte mig. Og så lige pludselig være klassens nye dreng. Det er noget andet, og også det der med, sådan, så har du ikke lige familie, du kan tage hjem til, hvis man synes, man har haft en hård dag eller noget. Så på den front, der er det noget andet, og der tror jeg i hvert fald i mit eget tilfælde, at der synes jeg ikke, jeg var klar som 18-19-årig. Nej. Dermed, altså, jeg, som jeg også sagde, sådan, det var heller ikke, fordi jeg havde været i de tilbud dengang. Så der havde jeg, det var ikke fordi, det var et aktivt valg, jeg gjorde. Altså at stå Liverpool klar som 18-årig, så havde jeg nok sagt ja. Men det er bare for at sige sådan, at jeg følte mig bedre rustet til at tage afsted som de der 24-årige, som jeg var, end jeg tror, jeg har gjort som 18-19-årige. Ja, og på trods af det, at du havde en vis robusthed, hvad for nogle egenskaber har du så tilegnet dig ved at være afsted på den her måde, altså at komme ud på dybt vand? Jamen, man lærer jo lidt at være sig selv nærmest på en eller anden måde. Man lærer jo lidt sådan, at altså, vi er rigtig gode til at værne om fællesskabet hjemme i Danmark, synes jeg. Ja. Men i udlandet, i min tid i Schweiz, især, jeg havde det rigtig fint socialt. Jeg fik også nogle gode venner, som jeg faktisk også har kontakt til den dag i dag. Men det er også lidt mere at arbejde. Og der skal man også lære det her med sådan, at
at når man ligesom er i klubben og når man spiller kampene, jamen men så er man ligesom som hold på en mission, der hedder at vi skal vinde, og når vi så har gjort det, så tager vi hjem igen. Det er ligesom det går ud på at bruge mere tid end højst nødvendigt sammen. Det gjorde man i hvert fald ikke så meget ud af. Nej. Så jo, altså der lærer man da at kede sig selv. Altså nu har jeg altid været så heldig, at jeg har haft min kæreste, min nuværende kone med rundt, og det hjælper selvfølgelig også på ensomheden på den front og sådan. Men det er i hvert fald noget man skal være klar på, at sådan er det tit. Jeg vil så sige, da jeg så kommer til Holland, der var man lidt mere sådan gjorde meget ud af sådan at vi også skulle lave nogle aktiviteter sammen, og så det er jo selvfølgelig også hvilket setup du kommer ned i. Ja. Men det giver dig en eller anden sådan mental robusthed, som jeg synes jeg har taget med mig, og fra min tid i Danmark, der prøvede jeg også både op og nedture, og synes ligesom at jeg på den måde, fordi jeg kom også, jeg mødte også nogle nedture i min tid i Schweiz især, hvor jeg så også ikke spillede så meget i perioder, og fik også nogle hug fra fans på sociale medier og nogle ting, og så lærer man lidt, ja, og sortere i det, og så egentlig holde fokus på det, der er vigtigt. Ja. Og der synes jeg måske, at der havde jeg allerede prøvet nogle ting i Danmark, som også hjalp mig der. Og så er det klart, at så prøver man det i lidt større skalaer, og så er man måske klar til at tage nogle lidt større tæsk, når de så kommer. Og du ved, det er altid med til at hjælpe en, og jeg har altid været god til at putte ting i rygsækken, også i de negative ting, og så prøve at lære dem. Hvad er det vigtigste, du har taget med dig så fra de eventyr, du har været på indtil videre? Det vigtigste? Det er jo nok måske så at prøve at kunne genkende mig selv i det. Ja. Altså den type, som jeg synes, jeg er blevet, og som jeg langt hen ad vejen også altid har været. Selvfølgelig har jeg udviklet mig hen ad vejen, men ligesom være tro mod den, jeg er, uanset om det går rigtig godt, eller det går rigtig, rigtig skidt, så synes jeg, man skal kunne genkende en selv. Det synes jeg, i hvert fald det jeg oplever, det har jeg selv mest respekt for. Ja. Og det er også det, som jeg føler, at folk omkring mig har mest respekt for. Upagtet af, hvilke forventninger der i øvrigt er. Ja. Jeg føler sådan, når jeg så også kan give instrukser videre til mine holdkammerater, og ligesom give nogle guidelines, og hvad det nu måtte være, sådan, så føler jeg, at det bliver taget bedre imod, hvis de også føler, at det kommer fra et autentisk sted. Ja. Vær tro mod mig selv, og ligesom hele tiden kunne genkende mig selv i det, som jeg laver. Ja, okay. Fedt. Daniel, der gik jo så på 4 år eller sådan noget, da du har været i udlandet og kom hjem til Midtjylland for et par år siden. Og det betyder jo også, at du har betragtet Randers FC som modstander i løbet af de sidste par år. Mm. Hvordan din oplevelse dengang egentlig, inden du nu selv har fået en fod indenfor. Hvordan har du betragtet Randers FC som klub og som modstander? Jamen, men det er så sjovt, fordi det er jo sådan lidt, det kommer måske til at klinge lidt hult, i og med at statistikken Midtjylland og Randers imellem, den ja, den er lidt. Ja, den er lidt speciel, ikke? Ja, altså sådan jeg kan ikke huske hvor lang tid siden det er, at Randers har vundet en kamp over Midtjylland. Men når det så er sagt, så var det altid problematiske kampe, vi spillede mod Randers i Midtjylland, i min Midtjylland-side. Og jo så også før det, hvad jeg så har hørt og set. Det har altid været problematisk hold at spille mod. Det er et rigtig godt trænet hold. Det er et hold, som er tro mod sine værdier, og som så også har bygget på hen ad vejen. Så det var altid med lidt bange anelse, som man tog til Randers for at spille. Også selvom at statistikken med Midtjylland jo taler for sig selv. Så på den måde så har jeg da kigget på Randers nu her, da det blev en mulighed at komme hertil, med ret positive øjne, fordi sådan et hold vil man jo gerne være en del af. Ja. Det er altid sjovt at være på et hold, som de andre ikke rigtig gider møde. Ja, okay. Det her med værdier, det er jo det er ofte et emne i den snak eller debat, der er omkring Randers FC, fordi at klubben igennem en lang periode har præsteret bedre i tabellen, end hvad budget og så videre måske i virkeligheden er til. Mm. Hvad er det for noget, når du siger, at det er en klub, der var tro imod sine værdier? Hvad har din oplevelse været af de værdier, der sådan lå til grund for
for Anders FC Skøren og lade. Jamen, det er jo en eller anden form for fællesskabsfølelse, ja. Hvor jeg føler, at alle de køber ind på præmissen om, at kollektivet er stærkere end individet. Ja. Og jeg vil så sige, når det så er sagt, så er det stadigvæk, så har vi stadigvæk individuelt rigtig, rigtig gode spillere, men som stadigvæk formår at sætte holdets behov over ens eget. Når jeg ser på den måde, især vores kanter, de arbejder defensivt, også vores angriber i den forstand, så står man jo bare som i hvert fald som forsvarsspiller dernede og klapper i sine hænder. For det er jo utroligt, utroligt fedt at se, at de bruger så mange kræfter i den defensive, når deres primære selvfølgelig opgave ligger i det offensive. Ja. Så det er sådan nogle ting, som jeg føler, at man har på en eller anden måde i kulturen har formået at fortælle spillere, når de kommer til klubben, og samtlige køber ind på den præmis, ja. Må man sige. Ja. Nu er du så som sagt selv blevet en del af folden. Jeg er blevet en af de blå heste. Hvad har overrasket dig ved så at komme ind i maskinrummet? Det har overrasket mig, hvor meget bold der egentlig så også er i holdet. Ja. Nu at træne med folkene derude, sådan at der er rigtig, rigtig meget bold i holdet. Det er også derfor, jeg siger sådan, at det er ud fra de værdier, som man stadigvæk værner om, og som har kendetegnet Randers i lang tid, så har man så også formået at udvikle sig. Og det er jo så også nogle af de ting, jeg har set, når jeg så selv har mødt Randers, at possession-delen i spillet er blevet faktisk rigtig, rigtig god. Der er rigtig, rigtig dygtige boldspillere, og så har man stadigvæk det der switch, hvor du stadigvæk også kan spille lidt mere direkte og lidt mere kynisk måske, ja. og lukke ned bagtil. Så på den måde synes jeg, der er kommet lidt flere strenge at spille på, og det gør også, at holdet er blevet lidt mere uforudsigeligt. Ja. Så det har overrasket mig lidt, at man egentlig har rykket sig så langt. Ja, okay. Fedt. Nu kommer du selv fra jeg har haft nogle andre klubber på CV'et, og det her med den træning, der er, og hvordan man organiserer sin træning, altså hvor hårdt man træner, hvor ofte man træner og sådan noget. Er der noget der er kommet bag på dig i forhold til træningen i Randers? Ja, måske en lille smule, men det er jo selvfølgelig også, fordi jeg kommer fra et helt andet setup. Hvor der var mange flere kampe, ja. Det vil sige, at vores træningsuger så helt anderledes ud. Ja. Vi havde ret få træninger, og det var enten dagen før kamptræninger eller dagen efter kamptræninger. Ja. Fordi der hele tiden kom midtugekampe og europæiske kampe og den, i den dur der. Ja. Så her der er træningsugen, i hvert fald i år. Sidste år har det været anderledes, for der har jo også været europæisk på tapetet her. Ja. Men træningsugen er længere her. Det vil sige, at du har lidt mere intensivt i træningerne, fordi du selvfølgelig skal nå en eller anden form for load i løbet af ugen. Ja. Så det har jeg lige skulle vende mig til, fordi jeg som sagt kommer fra et setup, hvor der har man trænet i kortere tid, og ja. Selvfølgelig intensivt, når man er på, for det er også noget af det, der kendetegner Midtjylland. Men der rendte jeg også nu her i starten lidt ind i en overbelastningsskade, for det var min krop måske ikke helt vant til. Nej. Så det har jeg også lige skulle vende mig til, og er nu heldigvis kommet lidt ovenpå igen. Ja, okay. Så du er klar til at banke på? Jeg er klar til ja. at vise mig selv lidt mere frem. Ja, ja. Det er fedt. Det er fedt. Da Randers FC skrev kontrakt, eller købte dig jo fri af Midtjylland her for en god måneds tid siden, ja. Der var det... Var det tydeligt formuleret af især Søren P., at man ville hente en lederskikkelse? Både til forsvaret, men måske i virkeligheden også til hele truppen. Mm. Har det været en betydende faktor for dig, da du valgte at skifte til Randers FC, at det var sådan, man så din rolle? Ja, både og. Altså, en ting er selvfølgelig de personlige egenskaber. Og dem har de der også nævnt, men jeg synes lige så meget, at de har lagt vægt på de fodboldmæssige kvaliteter, ja. at de også synes, jeg var en god spiller, og de godt kunne se, at jeg fik en stor rolle på banen. Men man kan sige, sådan en del af min profil, del af min karakter er jo også, at jeg så er den type, jeg er, som jeg sagde tidligere, er forholdsvis verbal på banen. Prøver hele tiden at dirigere med mine medspillere. Og dermed ikke sagt, at altså, som jeg også sagde tidligere, man kan jo være en god leder på mange punkter. Jeg er jo også en type, som lige stikker en finger i jorden, inden jeg kommer ind i et omklædningsrum. Jeg kommer ikke med for store armbevægelser. Så jeg skal selvfølgelig også lige lære spillerne at kende, og de skal lære mig at kende, hvilken type jeg er. Men der er ingen tvivl om, at jo, jeg har nogle kvaliteter i forhold til det med at kunne tage en eller anden form for taktstok og kunne hjælpe mine holdkammerater. Så det er da også helt sikkert, at,
at det er det, er der tiltænkt her, og det er en, det er en, det er en rolle, som jeg er helt, helt komfortabel i. Det, det her, det er noget, jeg har prøvet før i hvert fald. Ja, okay. I forhold til det her med skiftet, jeg forestiller mig jo tit og ofte, at det her med, når spillere skal skifte klub, så kan det gå hurtigt fra tid til anden. Hvor meget, altså hvor forberedt var du på at forholde dig til, om Randers FC var en klub, der var interessant for dig, da det blev aktuelt? Jamen der var jeg nogenlunde forberedt i og med, at jeg havde hørt om interessen faktisk i et par vinduer i træk. Ja. Så jeg vidste godt, at de måske synes, at jeg var en interessant profil. Men når man så alligevel står i det, og du skal vælge, og du er jo på en eller anden måde holder ens mulighed op imod hinanden og skal træffe en beslutning, så går det også stærkt fra, at man så har truffet en beslutning, til man lige pludselig står i, ja, nu brugte du folden, som begreb før. Ja. Og det er specielt, og det er, der tror jeg, at fodboldverdenen er ret unik på den front, at det er så meget fra den ene dag til den anden, ja. Altså lige pludselig en helt ny tilværelse. Og selvom jeg har prøvet det nu efterhånden i mange år, og jeg ved, at det er sådan, det fungerer, så det er aldrig rigtig noget, man vender sig til. Nej. Det er super specielt, også nu her, efter jeg har stiftet familie, har fået børn, som ligesom også skal med i ligningen på en eller anden måde. Ja. Så er der lige flere ting, som skal spille sammen. Så det er stadigvæk en speciel situation, men for at svare på det spørgsmål, så var jeg forberedt i den forstand, at jeg havde noget at tænke nogle tanker omkring Randers. Ja. Havde ligesom vejet det op mod hvad ellers havde muligheder. Ja. Og det var klart en rigtig god mulighed, synes jeg. Ja, okay. Fedt. Du kommer jo fra på bagkant af en periode i FC Midtjylland, hvor det sådan var i periferien af startopstillingen. Mm. Og tit og ofte er Randers FC jo blevet brugt som et springbræt, eller som en mulighed for at kickstarte en stagneret, ja, karriere. Ja. Du er en moden herre, fodboldmæssigt. Hvad er dine ambitioner med det her skifte? Jamen, mine ambitioner er egentlig at komme ind på et hold, som præsterer rigtig, rigtig godt. Ja. Og så rykke det endnu mere. Ja. Jeg synes, at fundamentet her er blevet så godt, og den udvikling, som så også har været, hvor man, som jeg sagde tidligere, man har formået hele tiden at bygge lidt på og prøve at forny sig også på nogle ting, det gør bare, at klubben er blevet så stabil og stor en faktor i dansk fodbold, at jeg synes godt, man kan tillade sig at kigge højt op, når man skal sætte målsætninger for klubben. Ja. Personligt kom jeg jo fra en tid i Midtjylland, hvor jeg både har prøvet at sidde meget ude, og så også har prøvet at spille en masse. Og der kunne jeg så også bare personligt mærke, at jeg kunne jo langt bedre lide det med at spille en masse. Ja. Så der havde jeg måske også set, at mulighederne var lidt bedre i Randers, end de måske var i Midtjylland. Ja. Så det var også en del af rationalet. Så der var ligesom nogle forskellige faktorer, der spillede ind. Så synes jeg ligesom, at når jeg ligesom gjorde pakken op, så var Randers en rigtig, rigtig god mulighed. Så jeg synes helt sikkert, at det er blevet en ret attraktiv klub, og det synes jeg også, jeg kan fornemme, at når spillere de kigger nu mod Randers, og den måde, som tingene bliver gjort på heroppe, ja, at så er det blevet en større og mere markant skikkelse, end det måske har været tidligere. Ja. Man kan sige, der kontinuitet er jo en stor del af den ligning, at man har haft samme træner igennem mange år, og den sportsledelse jo også nu har været der nogle år efterhånden. Ja. Er det retfærdigt, synes du, hvis Randers FC så småt begynder at have den selvopfattelse, at man er top 6 hold? Ja, du kan jo bare kigge sort og hvidt på statistikkerne, som jo i den forstand taler lidt for sig selv, at man har jo mere eller mindre været en fast bestanddel af top 6 de sidste par år. Så ja, det synes jeg, der er berettiget. Men jeg synes også, at en af de ting, man har været god til, det er, at man har ligesom også altid prøvet at holde benene på jorden, ja, og så ligesom være bevidst om, hvad det er, der har bragt klubben til der, hvor de er nu. Og så ikke forsøge at have for store armbevægelser. Det har man prøvet tidligere, ja. Ja. Som vi er heldigvis på bagkant, ja, af nu. Men så hvad kan man sige, sådan, i stedet for måske at hoppe 2-3 trin op,
af gangen, så har man måske valgt at tage et enkelt. Og ja, det har ligesom gjort, at man har, igen, jeg har været her så kort tid, men i hvert fald udefra set, har kunne holde fast i de her værdier, som ligesom har bragt klubben til dertil, hvor den er nu, men stadigvæk har formået et eller andet sted stille og roligt at bygge på. Så jeg synes, man har fundet en vej nu, som ligesom gør, at fundamentet er blevet rigtig, rigtig stærkt, ja, og altså ikke bare falder ved, at der eventuelt måske kommer en ny træner. Jeg tror stadigvæk, at træneren har en rigtig, rigtig stor... han har været vigtig i det her, ja, fordi at han har siddet så længe, som han har gjort, og han ligesom har kunne få lov til at sætte sit aftryk. Men jeg tror på, at klubben er kommet et sted nu, hvor at fundamentet er blevet så stærkt, så kom der en ny træner ind, så tror jeg sagtens, at man kunne holde et rigtig fint og højt stabilt niveau. Ja, okay. Jeg fornemmer det lidt på dig, Daniel, men vi skal selvfølgelig også snakke lidt om, hvad ambitionerne for klubben så er, her på kort sigt, men måske også på lidt længere sigt. Altså i den her sæson, man er jo kommet rigtig, pointmæssigt i hvert fald, rigtig, rigtig fint fra start. Hvad tænker du, man skal stræbe efter i år? Jeg synes, man skal forsøge stadigvæk at være ydmyg omkring. Det er en rigtig, rigtig svær liga. Altså, der er absolut ingen nemme kampe. Og hvis man er lidt grov, så kunne man vel egentlig godt sige, at det kunne også godt ligne nogle gange, at tabellen var, ja, vendt på hovedet, ja, her i starten. Det kunne lige så godt have set anderledes ud. Så derfor synes jeg, at man skal forsøge stadigvæk at holde benene på jorden, men jo så stadigvæk bygge videre på det momentum, som man har fået skabt sig. Og jeg kan ikke se, hvorfor vi ikke skulle kunne fortsætte med at være ubesejret i lang tid endnu. Men jeg synes, at det er vigtigt, at man ligesom holder benene på jorden, og så stadigvæk værner om de ting, som har gjort, at man er kommet lidt til, hvor man er nu. Og sørge for stadigvæk at arbejde hårdt for tingene, og sørge for at få tippet marginalerne over på en side, for det har vi i hvert fald været gode til her i starten. Ja, det der med sådan at bevare benene på jorden og ikke at lade sig rive med. Hvordan arbejder I på det i hverdagen? Altså, er Thomas Berg og Bertelsen gode til at citere, at der skal stadigvæk lige lidt fokus på, eller er det jer erfarne spillere i truppen, der... Det synes jeg faktisk, at trænerne har været gode til at italesætte. Vi må også være ærlige og så kigge lidt nøgternt på kampene, vi har spillet, og tallene, og sige, at vi har haft en rigtig god målmand. Ja. Og hvad kan man sige, sådan, når man har dygtige målmænd, så må man også godt forvente, at de redder nogle bolde en gang imellem, og det har han gjort, for han er en rigtig, rigtig god målmand. Men går vi lidt mere i detaljer med tingene, jamen, så er der jo stadigvæk noget i, at vi godt kunne give færre chancer væk, og man kunne også godt være lidt mere toneangivende på bolden. Og ja. Så jeg synes, de er gode til at italesætte, at ja, vi har vundet kampene, og vi har også holdt 0 i mange af kampene, men det kunne også godt med lidt mere uheld have set anderledes ud. Så vi skal passe på med ikke at lade os rive med, ja, og så stadigvæk blive ved med at arbejde stenhårdt og til træningerne, hvis der har været lidt for sløset en arbejdsindsats, så i tale sætter de det også og forlanger mere, så de holder os, ja, ligesom hele tiden op på, at standarderne skal være høje, ellers så kan det lynhurtigt tippe den anden vej, fordi som jeg siger, så er ligaen altså så god efterhånden, eller i hvert fald der er kommet så mange gode hold, så skal der ikke meget til, før at man taber til nogen, som man måske stadigvæk ligger over i tabellen. Ja. Så der er fuld fokus. Ja, det skulle jeg mene. Ja. Vi nærmer os jo også den sidste lille uges tid her af transfervinduet. Ja. Og det betyder også jo, at fordi Randers har præsteret godt igennem en lang periode, så er der også en del rygter om måske særligt afgange fra Randers FC. Hvordan påvirker det dig som en del af truppen, at potentielt så kan der forsvinde et par af de, hvad skal man sige, etablerede dominerende spillere på holdet? Jamen altså, jeg skal da ikke lægge skjul på, at skulle vi nu miste vores målmand for eksempel, så ja. Han har været god for os, så håber jeg da, at man er god til at hvad kan man sige, køre de næste i stilling. Men jeg synes stadigvæk, som jeg sagde tidligere, når jeg så nævner træneren, så synes jeg igen, at når man har skabt sig et fundament og en kultur, som er så stærk, som jeg synes, den er, så er det også bare nemmere for nye spillere at komme ind. Så jeg tror, at hvis scouting-afdelingen har gjort deres arbejde godt nok,
Så de nye spillere, der skulle komme ind, efter at efter nogen har forladt klubben, jamen jeg tror stadigvæk, at det vil være nemt for dem at falde ind så. Fordi som sagt, en stærk kultur, så er det nemt at tilpasse sig. Men jeg så da selvfølgelig helst, at vi holdt så meget som muligt sammen på det hold, som vi har nu, for jeg synes, vi har en rigtig, rigtig god trup. Ja. Med både kollektive gode spillere og også individuelle gode spillere. Ja, okay. Så altså selvfølgelig vil det have en betydning for, hvad skal man sige, det aktuelle styrkeforhold, der vil være, hvis man sælger bærende spillere. Mm. Men du tænker, at det kan udligne sig hurtigt i det miljø, der er her, eller hvad? Ja, det tænker jeg. Altså, det synes jeg i hvert fald, hvad kan man sige, sådan, også på baggrund af min egen erfaring, at jeg har set, at de steder, hvor du har en stærk kultur, hvor fundamentet er godt, jamen de steder har også bare nemmere ved at rekruttere nye spillere. Ja. De spillere, der kommer til, altså hvis rollefordelingen den er så klar, som den er, jamen, men så er det meget nemmere at falde ind på et hold. Hvorimod at man kan se nogle gange, hvis der er klubber, som ikke har styr på de her ting, som så lige får solgt en eller to af de bærende kræfter, jamen så lige pludselig, så kan hele fundamentet måske faktisk kollapse. Ja. Og der synes jeg bare, jeg oplever her, at det kommer ikke til at ske her, fordi at man har grundtingene så godt på plads. Så på den måde har jeg egentlig også ro i sjælen, men som jeg siger, sådan, jeg håber da stadigvæk, at vi kan holde så meget som muligt sammen på vores hold, selvom jeg godt ved, at der er nogen, der har gjort det rigtig godt. Ja, okay. Godt, Daniel. Du skal have tak for din tid i hvert fald. Selv tak. Og pøj pøj med det, der med er i fremtiden. Ja, jo, men tak for det. Det er godt. Det var alt for nu. Jeg håber, vi ses igen næste gang, vi går i luften med et afsnit af Hattrick.